Hallo, ciao, hallo, hola, hej alle sammen. Jeg hedder Peter. Jeg er politiker her på Rådhuset i Varde. Jeg arbejder med at finde ud af, hvordan det skal være for jer at gå i skole. Og i dag bliver det en helt anderledes skoledag. Det er nemlig europæisk sprogdag, og det betyder, at I skal bruge en masse forskellige sprog rundt fra hele verden. Det synes jeg lyder rigtig sjovt. Jeg har hørt, at rundt om på alle skolerne i hele kommunen skal I synge sammen. Faktisk så er det jo på en måde en rejse rundt med Mester Jakob. Vil I ikke love mig, at I synger så højt, at man kan høre det helt ned til Tyskland? Jeg glæder mig i hvert fald til at høre, hvordan det går. Jeg håber, I synes, det bliver en rigtig sjov dag. Hej hej, ciao!